EGU er en uddannelse for de unge, der ikke er umiddelbart klar til en ordinær ungdomsuddannelse. AP-forstader i Brønderslev har i en årrække haft gode erfaringer med elever i EGU. Hej, jeg hedder Daniel Nørlev, og jeg er 21 år gammel. Og jeg startede på FGU for 2,5 år siden. Og så fik jeg en praktikplads ved AP, og nu har jeg så været der lige siden. Jeg startede på FGU efter jeg stoppede på efterskole, og så var jeg der i 1,5 til 2 måneder. Så fik jeg en praktikplads ved AP Facader, som der så varede, 2 år, tror det var. Og så fik jeg fast arbejde efterfølgende, og jeg har været her i 2,5 år nu. Ja. EGU er en individuelt tilrettelagt 2-årig uddannelse, som foregår i tæt kontakt med en EGU-vejleder. I løbet af mit EGU-forløb har jeg været på Tech College i 4 uger på tømmerholdet, og jeg fik også truckcertifikat, og jeg fik kørekort til bil. Og så fik jeg også min dansk eksamen på FGU, hvor jeg fik 7. Og her på AP Facader får du et godt kammeratskab og en god løn. Der er nogle gode arbejdsforhold. EGU er fleksibel og kan tilpasses nøjagtigt til din virksomhed. Eleven skal være på virksomheden 2/3 af tiden, og resten er relevante undervisning på skolen. EGU kan bruges i alle brancher. Mit navn er Frank Petersen, og jeg er ejer og direktør af AP Facader her i Brønderslev. Og vi har igennem mange år brugt EGU Jobcenter. Det også har gjort, det er, at vi har faktisk ansat nogle af de her praktikanter og er meget afhængige af og glade for dem. Så de varmeste anbefalinger herfra, det er i hvert fald ikke noget, vi stopper med. Vil du vide mere om EGU? Kontakt den lokale FGU-skole.